Dejligt gensyn. Hun tog smilende imod os. Stor og tyk, og som altid slagfærdigt snak med løs om alle mulige sjove ting. Vi fik en sodavand, inden hendes gamle anlæg blev pakket ned. Det så meget avanceret ud. Så havde jeg fået det, ville jeg sikkert aldrig have lært at betjene det. Jeg var bedre stillet med det, jeg havde udsigt til. Videre gik det ud til veninden. Hun var noget nær dramalærens absolute modsætning. En lille spinkle dame, der virkede lidt forsigtig af væsen. Men hun var vældig sød. Vi fik hjemmelavet is, som hun havde gået og lavet til os. Anlægget bestod af en radio og en pladespiller. Enkelt, overskueligt og brugervenligt. Perfekt til et barns første anlæg. Det skulle snart blive mit kæreste eje. Og jeg havde mange, mange dejlige timer sammen med det. Hvis jeg hørte et tilsvarende afspillingsudstyr i dag, ville jeg sikkert synes, at det lød forfærdeligt. Jeg har opgraderet mange gange siden. Men i forhold til de til anlægget knyttede følelser, når intet senere op på siden af det. Ja, mit første anlæg, som jeg til Gud elskede, det gamle skramme. Så er der en her, der hedder Frodige Damer. Nogle gange havde vores gæstelærer også været med til andre ting, for eksempel med på ture. En gang på en tur sad jeg tæt ind til hende i bussen mens vi førte en lang samtale på fub-engelsk, det vil sige dansk med kraftig accent. Det var trygt og varmt at sidde der, og sjovt at snakke på den måde. Jeg kan huske, at det var om aftenen og mørkt udenfor, så vi har nok været på vej hjem. Det sjove er, at jeg husker en lignende situation med vores økonoma, der ellers ikke sådan deltog i den slags. Men hun var af en anden grund med på en tur. Vi havde været i Jylland, for jeg husker, at vi kørte over Lillebæltsbroen sent om aftenen. Jeg sad nu, der rart under den omfang, Jeg sad lunt og rart under den omfangsrige kvindes arm, mens hun fortalte om, at hun kunne huske, da den gamle bro blev åbnet, da hun var lille pige. Deres lærer havde taget den med ud og se. Lidt senere fortalte hun om institutionens praktiske personale. Hvem der var blevet ansat, hvornår, før eller efter hvem. Dele af det praktiske personale havde været der i rigtig mange år, længere end flertallet af pædagoger. Så det var en fortælling, der gik et godt stykke tilbage i tiden. Jeg elskede at høre om den slags. Fjerne tråde tilbage til tiderlæge længe før jeg fik med stedet at gøre. Ja, endnu før jeg var født. Længe efter kunne jeg huske rækkefølgen, de forskellige var blevet ansat i. Jeg må med skam bekende, at det siden har fortonet sig. Men hvorom alting er, når en lille dreng er træt efter en lang begivenhedsrig dag, så er der altså ikke noget bedre, end at putte sig ind til en stor, frodig dame, der kan fortælle om en masse spændende ting. Så er der en her, der hedder Tivoli. En årlig tilbagevendende begivenhed var sommerens Tivoli-tur. Det var altid en oplevelse. Naturligvis især for lystelserne, men også blomsterne og lyset. Dertil var der også de her særlige is, snemænd, tror jeg nok, at de hed. Det og mange andre ting. Som regel var vi delt op i ganske små hold, der så gik omkring sammen. I sådan en lille gruppe var det som regel meget mere hyggeligt og rart, end når hele flokken var samlet. Et år gik jeg rundt sammen med den ene af institutionens to socialrådgivere, hende der var tilknyttet mig, og som jeg holdt rigtig meget af. Jeg har ofte funderet over, om det bare var fordi, at det ikke var hende, der skulle tage slagsmålene med mig til hverdag. Det har jo nok noget med sagen at gøre, men jeg syntes altid, hun var smilende og venlig over for mig. Hun var også let at tale med.
Men nogle af de andre voksne havde jeg ind imellem en fornemmelse af, at der ligesom var modhager i luften. Sådan var det aldrig, når jeg talte med hende. Det kørte bare. En forlystelse, vi begge satte pris på, var rutsjebanen. Så den var vi oppe i flere gange. Vi fandt endnu en særlig måde at sidde på. Første gang havde vi siddet cirka midt i. Anden gang prøvede vi at sidde helt op foran. Der kildrede det ikke særlig meget i maven. Så næste gang prøvede vi helt bagved. Der kunne man virkelig mærke suset. Jeg kan ikke huske, om vi var mere end tre gange oppe i rutsjebanen. Måske var vi. Men selvfølgelig prøvede vi også nogle af de andre ting. Så havde vi vel også spist en is. Jeg husker det ikke så nøje. Det er alle de ture i rutsjebanen, bakke op og ned, susen afsted med kilderne med maven, der står som det centrale ved den tivoli ture. Det, og så at det var en varm, solrig dag. Ja, og nu vil jeg så ikke tage mere spilopper her, men altså det jeg siger, det er jo altså så enkelt, som noget kan være. Altså, og især den der med, der manglede en bid, og så den sidste her med tivoli-turen, det der med, når der var en medarbejder, man havde for sig selv, og ligesom kunne få al opmærksomheden, og ikke skulle dele den med alle de andre. Altså, det var jo paradis, simpelthen. Altså, og det, jeg siger, det er jo så enkelt. Og så der i spilopper har jeg altså kunnet ligesom finde nogle få enestående øjeblikke frem, hvor at der faktisk var noget af alt det, man savnede. Men hvor det jo netop er nogle få øjeblikke, og hvor at når man sådan tager det store view ud over og ser mere på helhedsbilledet, så var der et savne, der var et mangel, og ofte blev man ikke hørt, og når man prøvede at give udsigt for nogle ting, blev man ikke taget alvorligt. Og det er bare noget pjat, og så videre, så videre. Måske også derfor, at det er så smerteligt og forbitrende at så opleve 40 år senere, at når nu jeg i mellemtiden ved en voksen mand, der er sgu stadig ikke nogen, der gider at høre. Og det bliver stadig bare fejret væk som noget enkelt. Men nå, det vil jeg ikke pille mere rundt i. Nej, det vil jeg ikke. Selvom jeg jo godt kan mærke, at der sidder et eller andet og nager. Og det er selvfølgelig også noget med, at et eller andet sted tænker jeg også, jamen altså, med hvilken ret kommer folk med deres kritik? Det var mig, der var der. Det var mig, der oplevede de ting. Det er sgu mig, der ved, hvordan det er. Så hvis nogen vil vide, hvordan det er, så spørg mig i stedet for at sidde og udkaste deres egne forestillinger om, hvordan de tror, det er mig. For jeg ved det. Men nej, den stopper vi altså lige her, og ikke mere snak om det. Og så ser på, altså hvad det rent faktisk er, der bliver sagt og fortalt her. I hvert fald, hvad jeg mener at have sagt og fortalt. Og hvor der så åbenbart altså er nogen, der ser noget helt andet, som jeg ikke kan få, så til gengæld ikke kan få øje på. Nå, men så går det jo lige op. De kan ikke se det, jeg ser, og jeg kan ikke se det, de ser så. Ja, det kan jo komme ud på et. Og se nu den med sprækken i hverdagens lærred. Prøv lige at høre den passage, hvad det egentlig er, der står. Da de var på kanotur, fandt de en aften lejrplads lige i nærheden af en kro, der havde en jukebox. Det var netop lommepengedag, og Paul havde endelig lidt, der var hans eget. Paul kiggede på listen over sange i jukeboxen. Der var et par stykker, han rigtig godt kunne lide. Han puttede penge i og trykkede numrene ind. Den første sang lød fra jukeboxen. Paul nød klangen. Det var et dejligt øjeblik. Det bedste på hele turen, syntes Paul. Hvis det bare havde kunne blive lidt højere. Gennem al snakken og larmen i lokalet
kunne man ikke høre det sådan rigtigt. Men det, Poul kunne høre, var fint. Endnu fint nok til, at næsten bære ham hen et sted langt væk. Væk fra Hubert, kanoer, vådt tøj og skrabet makrelsalat på fugtigt rugbrød. Sprækken i hverdagens lærred var ved at åbne sig og give adgang til det rum bagved. Poul under tiden faldt. Undskyld, sprækken i hverdagens lærred var ved at åbne sig og give adgang til det rum bagved, Poul under tiden faldt, når han lyttede til musik eller var lige ved at falde i søvn. Nogen hæv ham i armen. Det var Ole. Ja, og det var jo altså et meget uheldigt øjeblik, Ole kom og hiver fat i ham der. Og det er jo nærmest forudsigeligt, at de kommer op og slås, de to drenge. Men vi ser jo også, ligesom Huberts styring og despoti, det er ikke det. Er Hubert, der har sendt ham ind og sagt, gå ind og hen på Ole, ikke? Han står ligesom der som bossen og koster rundt med de andre. Så gå ind og hen på Ole. Nu skal vi lige have samling på tropperne her. Men bortset fra det, ja, jeg har tænkt om det med sprækken i hverdagens lærred, at det er simpelthen en overlevelsesnødvendighed. Jeg har også sagt, at det kan blive pissefarligt, hvis det tager overhånd. Og at det er jo det, der får folk ud i problemer med stoffer og den slags. Ikke? Fordi når det gør så ondt, og det hele er så forfærdeligt, at man ikke kan holde det ud, så er man bare nødt til at være inde i det rum der, i sprækken bag hverdagens lærred hele tiden. Og så begynder at bruge en masse kunstige hjælpemidler. Men det er jo også det, jeg ofte har sagt. Jeg er ofte i samtaler blevet spurgt, om jeg har været ude i misbrug af nogen art, og så plejer jeg jo altid at svare, nej, musik har været mit dope. Og det er altså sandheden. Man kan sige, det er så et af de punkter, hvor at man kan sige, at min hovedperson ligger meget tæt op ved mig selv. Det er det med, at det er et eller andet sted også musikken, der bliver hans redning. Det er også via den, at han finder den her sprække i hverdagens lærred. Og det har vi så til fælles, til trods for, hvor forskellige vi så er på visse andre punkter. Men uanset hvem man er og hvordan man er, så på en eller anden måde, så behøver man altså den sprække i hverdagens lærred. Og jo især i sådan nogle situationer, hvor man ligesom er fanget på alle sider. Det kan jo for eksempel gælde at være på kanotur. Jeg mener, det er altså lidt svært at komme ud af en kano, medmindre man hopper i vandet, ikke? Og hvis man altså så er lige blevet sat på hold med nogen, der ikke er særlig rare og søde. Men der er ikke nogen flugtvej i det ydre, man er nødt til at finde i det indre. Man er nødt til på en eller anden måde at rent mentalt skabe en fredet zone. Og der er jo i hvert fald et eller andet, der godt lidt kan ligne den situation, der så kommer et år efter, hvor Poul sidder i en bil, som han jo heller ikke rigtig kan komme ud af. Der er ikke nogen, der er onde ved ham der. Og hvis det begynder at regne, så kan man sige, så er der jo altså tag på bilen, så han sidder ikke og bliver våd, men altså, selvom det så slet ikke er en spidssituation på samme måde, så er der altså nogle ting, der gør, at han egentlig ikke synes, det er særlig rart at sidde der. Og at der på en eller anden måde kommer et eller andet op i ham, og han mærker nogle ting indeni, som han ikke rigtig selv forstår, hvad er det egentlig, der foregår, og hvorfor. Og hvor at paradokserne dynger sig oven i hinanden, og det hænger slet ikke sammen, og han er ikke en stor indre selvmodsigelse. Og hvad hun er det, der sker, fordi igen, det er jo ikke nogen specielt slem og vemmelig og farlig situation, det her. Den er rimelig harmløs. Så hvad foregår der?